Flystyrter og væltede tankvogne er noget, vi har svært ved at træne ude i den virkelige verden. Og det er heller ikke noget, der sker så tit. Og alligevel så skal myndighederne være 100% klar til at håndtere situationen. Hvordan gør vi det? Det har vi et bud på her på Hørsholm Brandstation. Så kom lige med. For i kælderen har vi bygget planspilsbyen Hørsdal. Og der kan vi lave scenarier, som kun de færreste kan forestille sig. Der træner vi samarbejdet mellem de tre sektorer. Brand, politi og ambulance. Så lad os gå ned og kigge på det. Hørsdal minder på mange måder om en ganske almindelig by her i Nordsjælland, dog en af de lidt større. Vi har motorveje, vi har et havneområde, vi har boligkvarterer og selvfølgelig også en jernbane. Her har vi mulighed for at sætte de scenarier op, som vi har behov for at træne allermest på. Politiet efterforsker, lærerne de redder liv og brandvæsenet slukker branden hver dag. Det behøver vi ikke træne. Det er til gengæld samarbejdet mellem de tre sektorer, vi kan træne rigtig grundigt hernede. At vi har trænet samarbejdet i Hørsdal er ikke nyt. Men det, der er nyt, det er, at vi har opgraderet planspilsbordet og rummet omkring det, så det sætter scenen langt bedre, end det gjorde tidligere. Lad os tage scenariet mørk aften. Når vi fjerner noget af lyset, så fjerner vi også samtidig muligheden for, at folk kan orientere sig, fuldstændig som ude i den virkelige verden. Vælger vi i stedet scenariet morgengry, så ved vi, at der er langt flere folk hjemme i deres boliger, som vi bliver nødt til at tage højde for. Vi har også mulighed for her i Hørsdal at træne vejrscenarier, som for eksempel lyn og tordenvejr. Og vi kan lægge lydkulisse på, så vi kan træne samarbejdet ved større urolighed. Her i Hørsdal har vi mere end 30 scenarier af forskellig kompleksitet. Og til at hjælpe os med de scenarier, har vi mere end 250 køretøjer. Og her er det for eksempel regionens mobile behandlingsplads, som er ude på en opgave. Udviklingen her i Hørsdal, den stopper ikke. Scenarierne ved Nordsjællands Brandvæsen fortsætter med at udvikle i takt med for eksempel nye energikilder kommer til, som vi skal kunne håndtere. Så uanset hvad, er vi altid klar til at hjælpe dig.